Hey, brother. Goddag, goddag, YouTube, og velkommen til Dennis Brumbas. Mig, min kanal. Sådan der. Gadosh. Jeg har lige noget, jeg skal undersøge herovre, før vi går ordentligt i gang. Var det bare det? Det tror jeg. Yes, den var der. Godt. Pænt goddag, velkommen til. Jeg har tænkt mig at bringe ind her, fordi jeg har investeret i noget. Og igen, så snakker vi lidt genbrug. Genbrug, det er en god ting. Ja, for det er godt for miljøet og naturen, og det er fedt. Sådan. Jeg starter ud med at smide den her pose op på bordet. For der er nogle kabler i. Over til siden med den pose der. Der er nogle kabler i her til nogle ting, der kommer på bordet lige om lidt. Eller bare en af tingene, der kommer på bordet lige om lidt. Sådan der. Burp til. Jeg har nemlig været ude og investere i sådan en her. Nej! Tænker I så. Du har en i forvejen? Ja, det har jeg nemlig. Og den derovre, den drillede mig i starten. Jeg fandt så ud af, at den skulle åbenbart startes op efter min PC var startet. Så var der ingen flikker eller noget som helst, så det var fedt. Nu har jeg så købt den her. Hvorfor har jeg det? Jo, det har jeg, fordi jeg kunne godt tænke mig at arbejde på en stationær. Så jeg har været ude at investere. Jeg har været ude at investere i en stationær. Og den kommer ind i billedet her. Tada! Selvfølgelig skal I ikke se min adresse deroppe på den anden side. Sådan fjollerøver jeg bare. Nå, godt. Vi åbner op for kassen. Det der er her i, det er selvfølgelig en helt anden ting, end det, der eventuelt forekommer på label af kassen. Og hvorfor er det det? Jo, fordi det er en genbrugt maskine, købt hos nogen, der sætter maskiner eller PC'er i stand. Og så sælger de dem videre og putter måske en lille ingrediens i, som gør, at den arbejder en smule hurtigere. Måske noget mere RAM, måske en anden processor, måske et eller andet, hvad ved jeg. Jeg har så investeret den her, og den har bare stået alt for længe herhjemme og lavet ingenting. Fordi jeg har været nervøs. Jeg har virkelig været nervøs for at tage den frem og pakke den ud og pakke den op. I ved godt, man har det der, man kender. Det ved man, hvordan det fungerer. Man ved det. Det spiller bare. Nu har jeg så en ny ting her, som jeg ikke aner, hvordan det fungerer. Og hvor meget skal der installeres på den. Og har den også harddisk-plads nok? Og skal jeg ud og kigge efter en ny harddisk? Og så videre og så videre. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan komme af med alt det her bobleplast. Desværre har de ikke puttet nogen af de gode i. Bang banger der, I ved, ja. Som Brian er stor fan af. Så det er forside og det er bagside. Godt. Op og stå, lille ven. Op og stå. Sådan der. Åh, den står på hovedet. Det var ikke heldigt. Den skal vindes om. Vi kan også bare tage og så lige pille den helt ud af kassen. Der er selvfølgelig lagt et kabel på siden af, sådan så man kan få noget strymen derpå. Strymen fyrt i blymen. Sådan der. Det er simpelthen den her maskineri, jeg har investeret i. Nu er jeg spændt på at se, hvordan den kommer til at fungere. Jeg kan ikke engang huske speksene på den. Kan jeg det? Den går simpelthen for at være en grad A. Som betyder, at det er en PC i meget, meget fin stand. Jeg har investeret i den, og jeg er glad for, at jeg har investeret i den. Nu skal jeg bare se, om jeg kan få skidtet til at køre. Jeg har nogle skærmkabler og nogle ting at sære, så det er jeg lidt spændt på at se, om alt det her det bare kommer til at spille. Så lad os se. Hvad har vi hernede? Vi har HDMI, og vi har en DisplayPort lige præcis. Uha, det bliver så hyggeligt. Er så en HDMI ind også, eller hvad? Hold da, har jeg også DisplayPort deroppe? Damn! Sådan som jeg ser det lige nu, så har jeg rigtig mange DisplayPorts. Spørgsmålet er, om den kan køre dem samtidig eller separat. Altså du har en DisplayPort på bundkortet, og du har en DisplayPort på grafikkortet. Hold da op. Det var jeg slet ikke klar over. Ja, yeah, ja. Yeah. Altså jeg tænkte mig at køre den ene med HDMI og den anden med display. Men hvis den kan køre med begge to på display, så er det kun mega fedt. Jeg prøver lige at smide strømmen til eller på. Smide nogle kabler i. Og så har jeg nogle USB-stik her og der alle vegne. Jo, så det er bare spændende. Så skifter vi gulvet lige vinkel. Ja. Godt. Det er jo faktisk lidt lige godt grovt det der. Der er bare live på skærmen med det samme. Skal lige se om min mus den kan nå herover et sted. Uden om alle de kabler der jeg smidt her på bordet på et tidspunkt. Jeg forsøgte faktisk at rydde op lige inden vi lavede den her scene her, men det gik jo ikke skis. Det gik skis ikke så godt. Åh, væk med den der kabel, væk med den kabel der også. Ind bagved mere. Sådan der. Godt. Mus, kom glad. Ja, den var glad. Det er simpelthen meget med en ny PC. Øj, hvor fedt, hva'? Så skal vi lige se, om der er gang i den her nede. Netværksindstilling, er der overhovedet noget netværkskort i? Det kan jeg faktisk ikke engang huske, om der er. Det er nok ikke. Der skal nok et stik i morsen på den. Windows Firewall. Der er ingen. Hvis den kan registrere et problem og fortælle mig, at der ikke er noget kort i, så er det jo okay, rimelig godt. Kontroller om problemet er løst. Spring lidt trin over.
sæt et Ethernet-kabel i din computer. Bunkeren, så ved vi, det er det, der er problemet. Så skal jeg så over i værkstedet og hente et Ethernet-kabel. Men nu har I set mig pakke, nu har I kan se, den virker. Jeg tror, det er her, vi slutter og prutter. Slutter og lukker på den her. Så jeg vil lov at sige tusind tak, fordi vi kiggede med på en unboxing og en opstart af en PC. Okay. Har vi den til at stå her? Jo, det har vi. Det er en Hewlett Packard Elite Disk 800G1. Okay, fair nok. Tower Gaming GTX 1650 og en Intel i7. Og det er sådan 4770. Og det er 3,4 GHz, 240 GB SSD plus 500 GB harddisk, 16 GB RAM og en Windows Pro